Nu. Hej Claus. Hej Claus. Du undrer dig over lige nu, hvad laver vi to på toilettet? Ja, det laver vi to. Og det er fordi... Jeg skal skide. Ja, det skal Rasmus også. Men det man plejer at gøre på toilettet, det er, at man tømmer ryggen. Men vi skal ikke tømme ryggen, vi skal tømme hjernen. Fordi der skal komme guldkorn nu. Vi skal snakke om Skagen Food. Hvad er Skagen Food? Hvor er Skagen? Skagen er på toppen. Hvor er Skagen Food? Det er et firma, der er på toppen. Skagen Food. Hvor starter det henne? Det starter tilbage i år 2001. Hvor der er to personer, der får en idé. De kan simpelthen ikke få frisk fisk i København. Hvad gør de? De begynder at tænke ud af boksen. Hvad sker der, når man tænker ud af boksen? Så kommer der gode idéer. De tænker ud af boksen. Hvordan kan vi give folket fisk på en ny måde? Fisk i boksen. Fisk i boksen. Fisk på internettet. Fisk med is. Is i boksen. Lige præcis. Så de får en god idé. Bum. De starter et selskab. Et AS eller aktieselskab. Fordi det er sådan noget, man gør. Hey. Bum, mand. Altså. Og Skagen Food, det er en produktions- og handelsvirksomhed, fordi de modtager råvarerne for deres, for deres leverandører, som også ligger lige i nærheden, der hvor de ligger i Strandby. Og så får de dem, og så gør de dem dejligt lækre. De fjerner lige benene og sådan noget, så det er behageligt for kunderne, når fisken kommer. Irriterer dem. Lige præcis. De forbereder fisken, så når den kommer til kunden, så er den lige til at putte på panden, mere eller mindre. Det er godt, hvad den lige skal paneres, eller hvad man nu er til. Kan det paneres? Lige præcis, så det er en produktionsvirksomhed, fordi de gør noget ved den råvare, de får, og det er en handelsvirksomhed, fordi de sælger varen. Det er pissevaren, som blandingsvirksomhed. Der er cirka, vi var inde på... Altså ud fra omsætningen, så burde de ikke have så mange ansatte, som der står på Prof. Men Der står mellem 20 og 49, og vi tror 49 måske lige i overkanten, så altså 20 måske mere realistisk. Ja. Simpelthen tænker vi. Hvis ikke mindre. Altså, det står helt i det uvisse. Og så lidt omkring målgrupper for Skagen Food. Altså det er jo klart, når man har det her produkt, hvor man leverer det dør til dør nogle fødevarer, så er det helt klart, så prøver man selvfølgelig at ramme nogen, som har travlt, som måske ikke selv har tid til at handle ind, eller tage til fiskehandleren, fordi det er helt klart, at fisk, det er jo begrænset, i hvert fald nede i min lokale Rema 1000, hvor meget fisk der er. Det er super begrænset. Så det er børnefamilier. Lige præcis, det er folk, der børnefamilier. arbejder rigtig meget. Folk med fart på, du ved, så man folk, kan... der bare elsker fisk, lige men præcis, som ikke gider at bruge tid på at få noget kvalitetsfisk. Fiskehandleren. Det er nemlig lige det der. Og så måske endda også folk, der bor langt fra fiskehandleren, hvis du har over, 5-10 km til din lokale fiskehandler, eller måske endda dit lokale supermarked, hvis du bor helt vildt meget på landet. Så er det klart, så er det en fordel, hvis du kan gå ind på nettet. Ja, videre og teksten. Vi skal videre i teksten. Vi skal snakke lidt omkring i forhold til virksomhedens interessenter. Og der arbejder vi med to begreber. Der er noget, der hedder interne interessenter og eksterne interessenter. Og de interne, det er det, som det ligger i ordet, det er dem, der er inde i firmaet. Det er altså, vi har noget med det de ansatte. Nu når det er et AS-selskab, så er det er selvfølgelig de ansatte. Aktionærerne. Ja, lige præcis. Nu prøver det. Ja, lige præcis. Fordi det er AS. Og det er dem, der har noget at gøre med firmaets indre drift. Så det kan fx være de ansatte. Nu har vi snakket om det her både i afsætning og VØ. Men det kan selvfølgelig være de ansatte, som giver en arbejdskraft. Ja, og en arbejdskraft. Og de modtager sådan en løn. Og bum, det er lige ud af landvejen. Og så har vi de eksterne. Og det er... Det kan fx være leverandører. Banken, staten, kommunen. Og de gør forskellige ting. Det kan være, at de giver en vare, og så får de nogle penge igen. Ja. Eller det kan være, at de stiller, staten. Der røg lidt papir på gulvet. Det gør der nogle gange på toilettet. Eller noget i kummen, ingen ved. Og så får de nogle skatteafgifter. Det er rimelig ud af landvejen, så det springer vi let og elegant henover. Fordi nu har vi faktisk ret travlt. Efterspørgsel. Ja, i forhold til efterspørgselsdeterminanter, så er det jo det, der dikterer kundens efterspørgsel på varen. Og der er det jo klart, der er det sådan nogle ting, at det er lige til, det er hurtigt, det er nemt, fordi hvis du kører noget på nettet, så er det først bare tid, i hvert fald i forhold til fødevarer. Og det er jo derfor for eksempel, der er ikke nogen ben i fisken, altså det er lige til, at du skal ikke selv gøre så meget ved fisken, i forhold til hvis du fik simpelthen en hel fisk ind. Og så vil vi lidt i forhold til, hvordan firmaet bruger de 4 P'er. Det er simpelthen virkelig opgraderet med et P til. Og det... Så er et godt produkt.
De er lige præcis, de har et pissegodt produkt. Og de har is. Frisk is. Is, som holder fisken frisk, som er rimelig alfa omega. Det skulle gerne blive ved med at være is. Når de leverer det. Og ikke være en god flamingo-boks. Lige præcis. Så de er placeret godt. De har en god placering. De er placeret i Strandby. Lige ud op til ved Skagen, ved siden af deres leverandør ud til vandet. Og det er jo klart, det er jo der, de får deres produkt, som er deres hovedprodukt, altså den her fisk, den her kvallefisk. Og prisen, den er også forholdsvis konkurrencedygtig i forhold til, det er frisk fisk, vi har med at gøre, som bliver leveret til din dør. Så det er også virkelig godt. Og så mangler vi en ting, promotion. Det var det, vi manglede. Nogle gange bliver det lidt hektisk, når man får taget promotion. Det er også en, et firma, som har stået sig rimelig godt fast i forhold til promotion. De har været med i flere forskellige tv-programmer lige præcis. Blandt andet det klip, der ligger inde i vores afsætningsbog. Og så vil de så også bare være at levere produkter til siden. Lige præcis. Og folks gode ryg. Og Skagen Food, altså nu har de selvfølgelig været på markedet i rimelig mange år, men det er også noget, der er ved at være rimelig stabilt. Så vi kan godt sige, at Skagen Food, det er en god virksomhed. Jeg tror, det var alt, hvad vi havde at sige. Ja.